Du har nu følgende 7 valgmuligheder. Tast 1 for familieretten. Tast 2 for skifteretten. Maria. Det er Sune Nielsen. Goddag. Jeg har nogle spørgsmål til en sag, jeg har hos jer. Ja. Altså, sjov var den heller ikke. Så vi behøver ikke grine af det. Nå, vil du have sagsnummer? Jeg har dit sagsnummer. Nå. Okay, hvor er det fra? Vi har lige talt sammen. Nå, var det dig? Nå, det kan jeg ikke huske. Nå, men jeg fandt ud, jeg var lige inde og undersøge. Jeg har jo sendt alle de der, jeg har sendt de der ændringer til den sag. Ja. Hvornår kan jeg forvente svar fra de ændringer, jeg har sendt ind til den? Så skal jeg lige ned og finde sagen for at se, hvad der er for nogle ændringer, du har sendt. Så lige et øjeblik. Jo, tak. Ja, hvad er det for noget, du har sendt, siger du? Jeg skulle have sendt en mail med ændringer til den sag, med det sagsnummer på. Og det var ATT Line O. Ja. Der er jo alle de spørgsmål, som du ikke ville svare på før, jo. Ja, og der kan jeg faktisk se, at vores præsident har taget stilling til, at vi ikke svarer på den mail. Wow! Af hvilken årsag? Det står der ikke noget om. Wow, altså du er med på det deciderede lovbrud på retskrivningsloven, I laver, ikke? Nej, det er jeg ikke med på. Altså, det er fint nok, at du ikke vil acceptere det, men det er det jo. Det er jo udspecificeret meget fint i den mail. Men så svarede jeg bare, det svarer vi ikke på, og så lader vi sagen køre, eller... Ja, vores præsident har besluttet, at der ikke skal svares på den her mail. Kan jeg så få et svar på tilbage, at vi ikke svarer på det, eller et eller andet? Eller kan jeg antage, at det er en bekræftelse på, at det er stiltiende accept? Ved du hvad, jeg skal lægge den over til ham igen, og så at du har rykket for et svar. Ja tak, og I må også godt svare, at I ikke vil svare. Det vil være fantastisk. Ja. Ja. Men jeg lægger den over til præsidenten. Ja, mange tak skal du have. Vel tak. Tak, hej. Hej. Wow.